Her i Øster Hornum Børneunivers har vi både skole, børnehave, SFO, SFO2 under samme tag, og så har vi også besøg af dagplejen, der kommer i legestue hernede. I Øster Hornum Børneunivers har vi en vision om, at alle børn og voksne skal blive så dygtige de kan, og at alle børn og voksne skal trives. Det er lettere sagt end gjort, men vi har flere bud på, hvad der skal til, og vi har igangsat mange tiltag i både børnehave og skole for at lykkes med det. Og vi tror på, at rigtig mange aktiviteter, der giver børnene succes i hverdagen, støtter op om, at man bliver så dygtig, som man kan, og at man trives. Vi tror også på troværdige voksne. Voksne, der giver konstruktiv feedback til børnene og hinanden imellem. Det er rigtig vigtige faktorer, der påvirker børns læring positivt. I Øster Hornum Børneunivers har vi helt unikke muligheder for, at barnet og hele familien skal opleve et godt og sammenhængende børneliv. Vi sætter en ære i, at der skal være en rød tråd fra dagplejen til børnehave og videre til skolegang og til barns tid i SFO'en. Det er godt for vores dagplejebørn at gå i børnehave her i Børneuniverset. Vi har vores eget lokale, og vi bor lige dør om dør med børnehaven. Og når vi er her i legestuen, så har vi mulighed for at deltage i deres hverdag. Når børnene så starter i børnehave, så oplever vi dem ikke som nye børn, men fordi vi allerede kender dem, da de går i legestue her. De kender også os, de kender børnene, de skal være sammen med, og de kender rammerne. Det giver tryghed for både dagplejebørn og for deres forældre. Det gør helt sikkert overgangen for dagplejebørnene meget nemmere for det enkelte barn. Det gode ved, at vi er under samme tag som skolen, er blandt andet, at børnene har fælles legeplads. Der dannes relationer allerede fra 3-årsalderen og til med 6. klasse. Og at vi her på Stjernegruppen for eksempel har venskabsklasser, 0. og 3. klasse. Ja, vi går på besøg, både i fritteren og i 0. klasse. Tit om torsdagen, så er vi sammen med den Stjernegruppen, dem skal starte i skole efter sommerferien. Så er vi sammen, så er vi delt ind i, der er nogen fra 3. og sammen med en fra Stjernegruppen. Så har vi både været nede ved dem og lave noget spil og hygge os sammen. Og så har vi været oppe ved os, og så har de været oppe og se skolen og sådan noget. Det giver for eleverne i 3. klasse, det er, at de lige pludselig bliver de store. Og de vokser ved at skulle tage ansvar for at hjælpe nogle af de små. Det giver nye legemuligheder. Frikvartererne har vi kunnet se, at man lige pludselig har kunnet lege med nogle af de små og vise dem, hvordan man kan arbejde her på skolen og hvordan man kan lege med de forskellige muligheder. Jamen, jeg hedder Tasha Juhl, og jeg har 0. klasse. Jeg er børnehaveklasseleder her på Øster Hornum Børneunivers. Det starter sådan set med, at vi snakker en hel del om den her børnegruppe, som kommer efter sommerferien. Og så tilrettelægger vi faktisk et forløb. For den 1. april til sommerferien har jeg så formået at prøve at putte nogle emner ind, som vi har i skolen, så de lærer lidt om, hvad det vil sige at gå i skole. Så på den måde, når jeg ser dem første skoledag, så er det ikke børn, som er bekymrede eller bange. Det er faktisk måske forældrene, der er det, men børn, de er trygge og siger, hej Tasha, og synes faktisk, det er en rigtig spændende tid, det at skulle starte. For at blive så dygtig som muligt og trives, så handler det både om, at vi fokuserer på at blive fagligt dygtige, men også at støtte børnene i at udvikle legekompetencer. Leg udvikler blandt andet barnets læring, deres sprog, evnen til fordybelse, som er rigtig vigtig, når man skal i skole, og evnen til at være i modgang og det at lære at håndtere konflikter. Og det er rigtig vigtigt for, at barnet bliver livsduelig og fagligt stærk. Ideen er, at de skal prøve, og det er sådan lidt en øvelse i at sætte sig ind i, hvordan andre mennesker har det. I Øster Hornum Børneunivers har vi fokus på både det enkelte barn, men også hvad gruppen af børn har brug for. Det kan være IT, som vi vægter at bruge både for et forløb for det enkelte barn, men også for gruppen. Og det er både i skolen, i børnehaven, vi bruger det. Det er meget forskelligt, hvad vi tilbyder børnene. Det afhænger helt af, hvad der er brug for. Det inkluderende klasserum går ud på, at man i klasserummet har nogle forskellige arbejdszoner, som man arbejder ud fra. Og i vores klasse, der arbejder vi med 4 forskellige arbejdszoner. Og det, der så er ideen, det er, at eleven vælger de her forskellige arbejdszoner, alt efter hvilken slags opgave eleven skal arbejde med. Det der er smart, det er, at der er samtidig med at køre det her, så kører vi også
det, der hedder ugeskema revisionen, hvor det ikke er meningen, at elever skal lave det samme på én gang. Fordi vi ved jo alle sammen, at det ikke er alle elever, som lærer på den samme måde. Så der er nogen, der har brug for helt ro, og der er nogen, der har godt af sådan en summehjørne, hvor man godt lige kan sidde og få hjælp af sidemarkere. Det ugeskemaet gør for børnene, det er, at de præcis ved, hvad der forventes af dem i løbet af ugen. De oplever en høj grad af medbestemmelse. Godmorgen 3. klasse. Godmorgen, Susanne. De kan selv bestemme, hvornår de vil lave hvilke opgaver. De oplever en fast og genkendelig struktur. Der er ikke sådan et spørgsmål til, hvad mener hun, hvad skal jeg? Det er helt klart og tydeligt for dem, hvordan vi arbejder med ugeskemaet. Deres spildtid minimeres. De sætter en klods op, når de har brug for hjælp, og så går de i gang med en anden opgave. De lærer at hjælpe andre børn, og dermed formidle den viden, de selv har, og de oplever en høj grad af selvstændighed. Forældresamarbejdet i Børneuniverset er specielt. Vi har meget engagerede forældre, der aktivt tager del i deres børns børnehave og skolegang. Og dette giver som ved børnene også et særligt fællesskab blandt os forældre. Øster Hornum er en by, hvor vi er mange ildsjæle og frivillige, og hvilket giver et stærkt forenings- og fritidsliv. Og dette kendetegner også Børneuniversets forældre, der som byen kan og vil, og det gør vi gerne sammen. Frirummet er udsprunget af frivillige forældrekræfter, der ønsker at give Børneuniversets udenomsarealer et løft. Dette har de gjort ved hjælp af mange forældreforeninger, så Børneuniverset i dag har fået et helt fantastisk udenomsarealer, der giver rigtig god mulighed for leg og bevægelse til alle børn. Frirummet er tilgængeligt for alle i og uden for Børneuniverset. Det er et samlingssted for alle aldre i hele byen. Nu har du fået et lille indblik i Øster Hornum Børneunivers. Tænker du, at det er det rette sted for dit barn og jer som familie, så er du velkommen til at kontakte os. Vi vil rigtig gerne vise dig, at Øster Hornum Børneunivers er et godt sted at være og et godt sted at lære.